Jeg hedder Jon, og jeg kommer fra Stayseat. I dag der er det sådan, at opvarmning af udearealer, jamen det er helt enormt vigtigt for restauranters evne på at holde på og skabe omsætning. I dag der bruger de varmelamper, og det bruger rigtig meget strøm. Det er så skidt for klimaet, at Frankrig som det første land har valgt at gøre brugen af de her varmelamper ulovlige. Stayseat, det er en varmehønne med indbygget varmeleme i bagdel og ryg. Vi har et batteri, der leverer 4,5 times batteritid. Vi leverer 35 watt, og som bruger, så har du en styring, hvor du kan bestemme tre forskellige varmeniveauer. Ved at tage varmen ned, hvor man reelt skal bruge den, så kan vi spare rigtig meget strøm. Faktisk, så hvis en gennemsnit varmelampe bruger 1500 watt, så bruger vi kun 35 watt per varmehænde. Det er en enormt stor energireduktion, som er til glæde for samfundet, og som kan spare rigtig mange penge for restauranternes elregning. Stayseat har muligheden for at indtage en meget, meget kraftig position på markedet. Hvis vi går i fremtidsmode, så vil vi begynde at kunne indsamle data til restauranten fra de enkelte sæder. Det vil sige, at restaurantejeren vil kunne se, hvor længe sidder folk, hvor meget varme bruger de. Og så kan han sammenholde det med sit kasseapparat og se, er de sæder, han tror, de bedste i restauranten, egentlig de rigtige. Og den type af indsamling af data vil være en post i fremtiden, som vi også vil kunne bidrage med til den enkelte restaurant. Grunden til, at der er opvarmning ude af arealerne på en restauration, det er for at forlænge den tid, folk kan sidde udendørs. Ved at sætte varme på det enkelte menneske nede i sædet, så forlænger vi den tid endnu mere. Desuden vil vi kunne forlænge sæsonen for restauranten, og det giver mere omsætning. Det er jo en pragtfuld branche at være ude i. Der er mange oplevelser, der er mange glade mennesker, og der er nogle meget, meget dedikerede mennesker i oplevelsesindustrien i Danmark. Vi vil gerne være med til at trække turister til. Vi vil gerne sørge for, at de brugere, der allerede er her, får den bedst mulige oplevelse. Og den støtte, vi har fået fra Wonderful Copenhagen til at være med her, er uvurderlig. Gennem Wonderful Copenhagen har vi fået mange fede kontakter. Vi har blandt andet fået kontakt til Kofoko, som har restaurationen La Tour Cochon, hvor vi skal ud og levere hønder lige nu. Tak til Travelab for at formidle kontakten, og god fornøjelse til Le Tour Cochon med deres nye varmehønder.